Jeg vil gerne vise, hvordan man nemt kan betrække et sæde på en spisebordstol med noget nyt stof. Jeg har klippet et firkantet stykke stof. Så placerer man stoffet lige. Så man klipper sig fast undervejs. Det er vigtigt, når man folder stoffet ind over hjørnerne, at man laver nogle små læg, for at stoffet kan lægge sig pænt på sædet. Altså for at få stoffet til at sidde pænt om hjørnerne, så er det vigtigt, at man laver sådan nogle her små folder her, sådan så det ligesom sætter sig pænt rundt om hjørnet. Så man kan ikke nøjes med bare at lave én fold. Det er vigtigt at presse klipsemaskinen hårdt ned. Og så nemt kan man betrække et sæde til sin spisebordstol.